Ove Pedersen, 3 point her i HB Køge. Man må sige, at I er kommet bedre fra start her i den nye sæson, end HB Køge, de er her i første division. Ja, det er egentlig mærkeligt. Efter vi fik en snitter på 7-1 op i Viborg, så må vi sige, at vi er kommet styrket ud af den nedtur, fordi vi har ikke tabt siden, og egentlig leverer nogle rigtig gode præstationer siden. Så det er vi forventet, er positivt. Og jeres ambitioner for sæsonen, skal I op og spille med om Superliga, eller hvad det er i? Ja, men klubben har meldt ud, at inden for de næste 2 sæsoner, der skal vi gerne i Superligaen. Så vi har egentlig 2 år endnu. Men vi ved godt, at der er jo rigtig mange dygtige hold, og nu er der nogle ting, der er faldet ud til vores fordel. Vi har selvfølgelig arbejdet godt for det og seriøst for det. Men det er for tidligt i sæsonen at sige, om vi bliver absolut tophold. Men jeg tror, der tegner et billede af, at vi i hvert fald minimum kan gå op i subtoppen i hvert fald. Målet, det egentlige mål, der kommer i den kamp her. Prøv at beskrive det. Jamen, jeg synes egentlig, vi kommer godt ud til anden halvleg start igen. Altså, vi ved, at vi er i en fantastisk god træningstilstand, og spillerne ved mentalt, at vi har mere gear, end vi havde i første halvleg. Og der synes jeg, vi kommer rigtig godt ud til anden halvleg og sætter os på kampen. Og så dukker Køge op, som den målkonge, han skal være, og scorer det afgørende mål. Så det eneste ærger mig, efter at HB Køge får udvisning, det er, at vi ikke lukker og slukker. Fordi der har vi chancen til at gøre det til 2-0, og det er selvfølgelig ærgerligt for os, at vi ikke gør det. Jeg står og tænker lidt på den varme, der er her i dag, og så HB Køge med 10 mand. Hvor stor en betydning tror du, det får? Jamen, det får der stor betydning, fordi allerede da vi kommer foran 1-0, så får der stor betydning. Da de så yderligere bliver 10 mand, så får der endnu større betydning. Så, altså, vi er lidt for hektiske. Vi kun momentan spiller vi bolden rundt, som vi skal, og tør spille fodbold. Det gør vi selvfølgelig i nogle gode sekvenser i dag, men vi skal gøre det hele vejen igennem, fordi så kommer Køge ikke i nærheden, at jeg kan komme ind i den her kamp, men det må vi selvfølgelig øves på, og når nu har det fik en lykkelig udgang, jamen, så kan jeg jo ikke tillade mig at sove utilfreds med det.